Mit navn er Peter Holm. Jeg er professor her på Københavns Universitet. Professor i vandkvalitet og miljøkemi. Og så har jeg fornøjelsen at være koordinator for temaet vand og miljø under STC. Hvorfor er der brug for at arbejde med vand og miljø? Hvad er ligesom motivationen for at arbejde med vand og miljø inden for STC? Det bygger jo på et match mellem, hvad Kina og Danmark synes er vigtigt. Og der er helt åbenlyse kæmpe udfordringer i Kina med vand og miljø. Der er også kæmpe udfordringer med vand og miljø globalt set. Hvor olie tidligere var det man kaldte sorte guld, så kan man sige, at nu er det vand, det handler om. Der er folk, der slås om rettighederne til vand, selv civiliserede lande som Australien har floder, der er tømt ved deres udløb. Samtidig så har man hele driveren, kan man sige, ind i det her område omkring klimaforandringer. Hvad betyder det? Det betyder, at der er nogle gange for meget vand nogle steder. Det betyder, at vi har problemer med oversvømmelser nogle steder, og det ender tit ud i nogle store miljøproblemer, store vandkvalitetsproblemer, hvor der kan komme følgesygdomme, der er problemer med at skaffe rent vand til folk, så man bliver presset på de helt primære behov. Samtidig, og det der nok gælder meget for Europa, og også meget for Kina, hvor mange af de basale behov er dækket, så handler det om at skaffe vand til biologisk produktion, vand til fødevarer. Hvordan kan vi skaffe vand nok til den stigende voksne befolkning? Hvis vi zoomer lidt ind på Kina, så er Kina jo et ekstremt land, hvor man er vant til at lave kæmpe projekter. Man er vant til at søge løsninger. Det er jo Kina, man har bygget den kinesiske mur. Det er nu i Kina, man også har verdens største vandflytningsprojekt, hvor man simpelthen flytter vand fra syd via en kæmpe ledning og kæmpe inddæmmede floder, kan man sige, som man laver op gennem landskabet og fører det helt op til Beijing, sådan at befolkningen i hovedstaden også har vand i fremtiden. Det er samtidig et land, hvor man accepterer en grad af ubæredygtighed, som man aldrig vil gøre i Europa. Lige nu falder grundvandsspejlet under Beijing med 1 meter om året, og det har de gjort i mange, mange år. Så på et tidspunkt så crasher akviferen simpelthen under Beijing, og vil ikke kunne hente vand i nævneværdig grad for det længere. Så derfor gør man altså det der, at man siger, okay, det må løses på en anden måde. Ikke som i Europa, hvor man siger, jamen her skal vi balancere, at vi producerer nok drikkevand i balance med, hvor meget vi forbruger. I Kina finder man andre løsninger. Og jeg synes i virkeligheden, at den her forskellige måde at gøre tingene på, er noget af det, der driver STC og gør det rigtig spændende. Hvis vi kan uddanne nogle studerende, nogle forskere, som kan forstå, hvad er det, man kan gøre på europæisk plan, hvad kan man gøre i Asien med fokus på Kina, så får vi virkelig nogle af de kandidater, som kan løse nogle af fremtidens problemer inden for den her vand- og miljøsektor. Kandidatuddannelsen i vand og miljø, for at komme ind på den, kræver det, at man har en naturvidenskabelig baggrund. Men den kan være ret bred. Det kan være inden for noget mere geografisk, geologisk, det kan være noget mere kemisk, det kan være en miljøbacheloruddannelse, det kan være noget med biologisk eller en ingeniørindgang. Og det der er ideen med kandidatuddannelsen, det er, at vi har egentlig samlet noget fra flere danske universiteter, så man får noget, som er helt unikt. På det første semester, kan man sige, der handler det i virkeligheden om at blive skarp på de processer og de rammer, der er rigtig vigtigt for at arbejde med vand og miljø. Så der kigger vi altså på de biologiske processer, de hydrologiske processer, og også de miljøkemiske og fysiske processer, som er rigtig vigtige for at beskæftige sig med det her emne. Og så rykker over til det andet semester, og det vil så sige, så er man hen over det kinesiske nytår, og vi slutter faktisk det der første semester af med noget miljøstatistik og et projektarbejde, som samler op på de ting, der er foregået på første semester. De studerende har virkelig lært at bruge de ting, de lærer, og kombinere det med statistikken. Når vi så kommer til andet semester, så er det i virkeligheden at begynde at putte processerne ind i de miljøer, der er relevante. Så handler det om for eksempel at bruge det her til at kunne arbejde med at
rense vand, arbejde med at få bygget noget mere avanceret på, arbejde for eksempel med GIS, få det bragt op i en skala, få begyndt at modellere også på de processer, man har lært om i det første semester. Og videre hen, når vi så går ind i tredje semester og fjerde semester, hvor man jo ligesom, kan man sige, har fået første og andet semester, man har fået værktøjskassen i orden, man kender til faktorerne, man kender til det vand- og miljøforhold, der er vigtige, man kender til eksempler fra Kina og fra Europa, så handler det altså ligesom om at finde løsninger på problemerne. Det kan være, at man skal arbejde med sørestaurering. Det kan også være, at man skal kombinere, hvad foregår der i det terrestriske miljø og det akvatiske miljø. Hvordan kan vi for eksempel sikre, at næringsstofferne bliver styret ordentligt i sådan et helt vandopland. Man får bygget en lille smule lovgivning og forvaltning på. Og så endelig så kan man sige, nu har man så ligesom fået bygget bredden på, så skal man specialisere sig igen hen mod sit speciale, så man kan lave noget specialeforberedende projektarbejde, man kan komme i praktik, og det vil så typisk være i en institution eller en virksomhed i Kina, men det må meget gerne være en institution eller en virksomhed, der arbejder internationalt. Det kan fx være en dansk virksomhed, som laver noget i Kina. Det kan være DHI, Vand og Miljø, som er sådan en rådgivningsvirksomhed. Det kunne være COVI, det kunne være Grundfos. Det slutter sig af med det fjerde semester, hvor man laver sit speciale. Her er ideen så, at man får en både kinesisk og en dansk vejleder i samråd med dem, ligesom tilrettelægger arbejde i en speciale. Men det er altså i virkeligheden der, man laver sin profil. Her er det også meget vigtigt at snakke om, at vi har jo ligesom en forskningsdimension. Vi har prøvet at finde de bedste forskere, som er interesseret i Kina, og vi har bygget det her op med Ph.D.-studerende, som udfører forskningen i STC-regi. Og nogle af de her Ph.D.-studerende, de er jo allerede i gang med nogle relevante emner, som de beskæftiger sig med i 3 år, hvor de både er i Kina og i Danmark. Og man kan så vælge speciale emner, som er koblet til de her Ph.D.-studerende. Det vil så sige, at man i virkeligheden får en Ph.D.-studerende som ens daglige vejleder, og som kan hjælpe en lidt med de ting, der kan være fremmedartet, hvis man laver projektet i Kina. Og på den måde får vi også i STC værdikæden til at hænge sammen. Det vil sige, at vi har ligesom en kandidatuddannelse, vi har et forskningsled, som er attraktivt for både de danske og kinesiske forskere, og man kan også lave projekter, der har relationer til nogle af de videnstunge virksomheder, som arbejder inden for den her branche. Nu har vi høstet erfaringer, der har været startet studerende i 2012, 2013, og der har selvfølgelig været masser af udfordringer, der har også været masser af gode oplevelser, så vi har brug for nogle studerende, der er knalddygtige, og som også er ude på lidt eventyr og være pionerer inden for det her område. Samtidig så er det jo altså også nogle af dem, der kan være nogle af de første, og nogle af de første oplever også altid nogle muligheder, som man ikke får senere hen. Hvad vi har oplevet er jo, at de danske studerende generelt er meget glade for at være i Kina. Det er en kæmpe oplevelse, det er meget anderledes. Men man kan virkelig se, at de får en på opleveren. STC sørger jo for et fantastisk setup for at rydde mange af de bump væk, mange af de udfordringer væk, der vil være for studerende sådan administrativt og rammemæssigt. Og man er i en gruppe, fornemmer vi også meget stærkt, at man knytter venskaber internt inden for uddannelsen med andre danskere på de andre uddannelser, og også med kineserne. STC er noget helt særligt for jeres studerende på den måde, at når I rejser ud, så får I jo i virkeligheden noget af det bedste med fra de danske universiteter også. Den uddannelse, den har jo været akkrediteret her i Danmark, og det vil sige, at det er egentlig en uddannelse, som kvalitetsmæssigt lige så godt kunne ligge i Danmark. Man har så ligesom krydret den med, at man har blandet, kan man sige, de bedste kinesiske undervisere med de bedste danskere på de enkelte kurser. STC-sekretariatet har været med fra starten af, og så er de der hele tiden. Det vil sige, når der er for eksempel et studieadministrativt problem, og der sker nogle sjove ting, så kan man være sikker på, at der ligesom er en ryggrad i det, som stadigvæk
er den danske kvalitet. Så helt ned på det plan vil jeg sige, når man rejser ud som studerende, så kan man ligesom være sikker på, at man har nogle vilkår og nogle rammer, som matcher dem, man kan få i Danmark. Afslutningsvis så vil jeg sige, at nu har vi talt om, hvad det er og hvad man kan lære. Men det er simpelthen noget, man er nødt til at opleve. Vand er det element, der forbinder ting. Det forbinder også Danmark og Kina. Det er et super godt emne at rejse ud på. Så jeg vil bare sige held og lykke, tag ud og opleve det. Det skal prøves.